Markus, vi skal kontrollere, om der er revslør på den her bil. Er der det? Nej, det er der ikke. Nej, hvorfor er der ikke revslør på den her bil? Fordi der er kontrolleret tandstangstyring på Ja, bilen. det er rigtigt. Gider du kontrollere, om der nu er revslør på? Det kan jeg godt. Vi starter med at åbne døren. Og så starter vi motoren. Så trykker på koblingen, bremsen, og så starter motoren. Og så går vi ud af bilen. Og så laver vi så nogle små bevægelser for at se, om dækkene følger samme rette, som dækket gør. Og det kan vi se, at det gør. Og for at tjekke det andet dæk, så skal jeg blive sagkyndig om at gøre det her på rette. Ja, så det gør jeg. Yes. Så er der revslør på skolevognen? Nej, det er der ikke. Skide godt, Markus. Fantastisk. Rigtig godt forklaret. Dejligt. Yes.